se alle de mange modeshows, som vi kan have herinde på Rådhuset, fordi jeg tror, det sender et godt signal ud til byens borgere og Rådhuset, nemlig at det er åbent. Det er ikke sådan et fint sted, hvor man skal have adgangsbillet for at komme ind. Der foregår alle mulige forskellige ting. Lige nu er det mode, og en anden dag er det noget helt andet. Med andre ord, bare kom ind og brug Rådhuset. Jeg synes, det er spændende. Nu er mode jo almindeligvis noget, der bliver lavet til nogle kvinder, der er temmelig meget yngre end jeg er. Men jeg synes, det er sjovt at se. Og som lidt tips kan man også få det.